Hej! I dag så vil jeg lige slukke for det her først. Give nogle af mine tips omkring, film handler det vel nok om. Som jeg synes har hjulpet mig meget. Det første tip jeg har, det er: se filmen før du læser bogen. Der er mange, der ligesom klager, når de læst hele Harry Potter. Alle Harry Potter bøgerne. Og så har jeg set filmen, og så det var bare slet ikke som i bogen. Men med min måde, så kan man kun blive positivt overrasket over, at bogen den indeholder så meget mere og supplerer filmen så fantastisk, at man, det ved jeg ikke, at man føler sig måske opløftet i stedet for skuffet, når man først har læst bogen og så ser filmen. Så det er i hvert fald det, jeg altid gør. Selvfølgelig kan man ikke vide, hvis man har læst en eller anden krimibog eller sådan noget, så bliver den filmatiseret, og man allerede, så sidder man der. Men sådan nogle forudsigelige bøger, Twilight Sagaen og sådan noget, det ved man selvfølgelig bliver det filmatiseret. Så vent med at læse bøgerne, til du har set filmen. Når du nu ved, at der kommer noget. Jeg har sådan et eksempel. Nu skal jeg se, om jeg kan finde den. Yes. For eksempel så jeg først, det er en svensk film, der hedder Låt den rätta komma in. Også lad den rette komme ind. Jeg ved ikke, om I kan høre det, men min søster uddeler også nogle vise ord. Det kan måske også være et tip til jer, at man skal ikke give chokolade til hunden, fordi så dør de. De går simpelthen i stykker. Okay, videre. Lad den rette komme ind. Der så jeg først filmen, og det var helt fantastisk. Rigtig god film for resten. Den kan klart anbefales. Men og bagefter så læste jeg så bogen. Den er på sådan 200-300 sider. Eller ikke så lang. Så bare, hvor man ligesom tænkte, og det var egentlig ret god, den der bog, og den, fordi der er jo altid er der jo det her med film, at der er visse mangler og sådan noget, når det nu er baseret på romaner. Men her så bliver tingene bare opklaret. Men den kan anbefales til en film og bogen. Husk at se filmen før du læser bogen. Men også, det handler det jo også om med Twilight for eksempel. Været inde og se. Nu har jeg godt nok ikke kommet i gang med at læse bøgerne endnu, fordi at jeg har ikke set filmen færdig. Jeg tror faktisk heller ikke, jeg kan se den. Men det gælder også for, den der miniserie album for eksempel, som Hella Joof har instrueret. Der er også en bog over den. Så jeg også først hele serien, før jeg kom i gang med at læse bogen, som jeg ikke er blevet færdig med endnu. Okay, det var bare det første tip. Nummer tip 2. Aldrig skuffet over Twilight Sagaen. Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvorfor, det var lige tegnet sådan et hjerte, fordi jeg kom til at skrive forkert. Det kan simpelthen ikke betale sig. Det kan det ikke. Så lad være med at blive sur trist over det. Det spildte tårer. Det var egentlig bare det, jeg ville sige. Det var 2 gode tips. Og jeg håber, I vil bruge det til noget, fordi tip nummer 1, det er i hvert fald virket for mig indtil videre. Så det vil jeg klart anbefale. Og så vil jeg også bare anbefale at se nogle flere film i det hele taget. Man bliver klogere af at se film.
klog og oplyst, og ja, altså det kommer selvfølgelig an på, hvis, altså, jeg vil strengt fraråde at se filmen Dude, Where's My Car. Det er måske den mest fordummende film, jeg nogensinde har set. Lad være med at se den. Men ja, jeg skal nok komme med et par anbefalinger. Forresten, jeg var inde og se filmen Submarino. Lige da den var i biograferne. Super god film. Og endnu bedre bog. Se filmen først, så læs bogen. Okay, det var alt for mig. Og jeg håber, at I har det godt derude. Selvom der ikke er nogen, der ser den her film, så altså,